Jamen altså, først og fremmest køber jeg 100% præmissen af, at de tanker, du har i din indre dialog, den er meget, meget vigtig for, hvilke resultater du får i den virkelige verden. Altså folk, der går rundt og tvivler på sig selv hele tiden, har en meget pessimistisk tilgang til tingene. Ah, det kan nok ikke lykkes, og jeg duer nok heller ikke til det. Det har det desværre med at blive til virkelighed. Hvorimod folk, der siger, det der, det er så spændende, det kan jeg godt klare, og det giver jeg en chance, selvom jeg ikke ved alt om det nu og her, men det lærer jeg undervejs og sådan noget. Der findes meget forskellige mennesketyper, og der er ingen tvivl om, at de fleste af de mennesker, du ser, der klarer sig rigtig godt i tilværelsen, det er folk, der et eller andet sted undervejs har fået opbygget meget stor selvtillid, meget stor overbevisning om, at de kan løse de opgaver, de sætter sig for, og måske også et positivt feedback loop af, at de ser sig selv lykkes med nogle ting, og så prøver de igen, og så lykkes de med det, og til sidst tror de jo, at de kan gå på vand, og det kan der også være nogen far i, selvfølgelig. Og så har du den anden side, hvor folk de bare overbeviser selv om, at nu gik det også galt sidste gang, jeg prøvede det her, så må jeg hellere helt lade være med at løbe risikoen for at fejle en gang mere her, og dermed går de til sidst helt i stå og holder helt op med at tage initiativer, fordi de er så bange for, at det skal gå galt. Jeg tror, at det, at du inde i din egen hjerne accepterer, at ting også går galt en gang imellem, og det er egentlig bare en del af gamet. Det er ikke, fordi du er en kæmpe idiot eller noget. Det er statistisk, at nogle ting går godt, og andre ting går skidt, og du kan leve med det. Det forhindrer dig jo ikke i at så gå ud og prøve noget nyt. Så det betyder vanvittigt meget i min optik, hvordan man arbejder med sin egen hjerne, og de gode nyheder er, at det kan man sagtens påvirke. Det kræver, at man forstår lidt om, hvordan man gør det, og man er nogenlunde disciplineret til at gøre det. Men der er i mine øjne ingen tvivl om, at du inden for et par måneder kan ændre meget væsentligt på den måde, du tænker på. Jeg har faktisk selv oplevet eksempler af min historik, hvor jeg havde nogle tvangstanker om nogle ting, som jeg sagde, ej, nu må du sgu tage dig sammen, Lars, og så brugte 6 uger og 5 minutter om dagen på at overbevise mig selv om, at de tvangsdiagnoser er noget hypokondri, jeg havde som ung. Og det lagde jeg altså fuldstændig ned på 6 uger, så jeg har set det, efter at have været generet af det i overvis, så jeg har selv set det på egen krop, at det er ret nemt at påvirke din måde at tænke på ting. Du har flere elementer i din hjerne, det ved vi alle sammen, højre, det venstre, alle mulige forskellige, og der er altså nogle dele af hjernen, der bare fortæller dig nogle ting, som måske oprindeligt har været rettet mod bare overlevelse, men som i meget høj grad er automatiseret. Så for eksempel behøver du ikke hele tiden at sidde og tænke på, nu skal jeg trække vejret igen, og nu skal jeg trække vejret igen. Tænk, hvis vi skulle tænke på det hele tiden, ikke? Eller nu skal jeg huske at få noget at spise. Det er der heldigvis nogle ting, der hjælper med at forklare os, og det er jo det her oprindelige, meget rå, dyriske hjerne, der ligger i os, der sørger for de her ting. Men den giver os også nogle beskeder løbende om, at nu skal du lige passe på, at den er nok forsigtig, fordi man havde behov for at være forsigtig på et tidspunkt i menneskets udvikling. Der var det ikke særlig smart at stille sig op og gå til slagsmål med sabeltigeren eller sådan noget. Men omvendt, så er det gode ved det, at den er ret nemt programmerbar, den del af hjernen, så hvis du fortæller den, at den skal sige noget andet til dig, så accepterer den sådan set ret hurtigt, og det er utroligt fascinerende. Det er en stor skam, at det er blevet sådan noget, der er lidt er noget, du mest læser om i amerikanske self-help books, eller NLP, som er forsøg af Neuro Linguistic Program, som er forsøg på ligesom at bygge en videnskab omkring det, men der er rigtig mange mennesker, der ikke tager det seriøst, og tror, at det kun er sådan noget amerikanske self-pep og det er det ikke. Det burde være på hver skoleskema tidlig i folks folkeskole, fordi at det betyder så sindssygt meget, hvordan du tænker og hvordan du opfatter din egen eksistens og verden omkring dig, og de beskeder og den målrettighed, du fortæller dig selv. Visualisering er en anden ting. Der er jo ingen tvivl om, at hvis du visualiserer et outcome eller en ting, du gerne vil have, jamen så hvis du gør det systematisk nok, jamen så begynder din hjerne simpelthen at arbejde i retning mod de ting. Det er jo ikke nogen tilfældighed, når man ser 100 meter løberne ved Olympiaden. De står altså og visualiserer de 100 meter, de skal igennem nu. Det vil de fleste af dem fortælle, at det er den måde, de forbereder sig til. De ser det perfekte løb, de ser den perfekte start ud af blokken og sådan noget. Og så tror de mere på det, end hvis de står og siger, at jeg kommer nok sidst i det her løb, ikke? Og jeg falder nok på vejen over den tredje hæk, eller hvad ved jeg. Så det betyder vanvittigt meget, og selvfølgelig kan det læres.
darwinisme fungerer nogenlunde fornuftigt, så grunden til, at vi er sådan, som vi er her i dag, er formentlig andre folk, der har været mere gung-ho på et tidligere tidspunkt. De er her ikke i dag, fordi der var behov for det, da du skulle overveje, om du skulle gå hen til den sabeltiger og klappe den eller ej. Og dem, der har været meget gung-ho, er måske blevet straffet for det, og dermed forsvundet ud af genpuljen, ikke? Men så kan man sige, at nu er det jo en anden verden, vi er i dag, og det er da helt klart, at der er nogle gode ting ved at være forsigtig, at man ikke bare vader ud på gaden uden at se sig for, eller man går hen til den største mand i baren og siger, nu skal jeg lige give dig en, eller klapper hans dame bag i, eller et eller andet. Det er jo nogle naturlige ting, som sikrer en imod, at man ikke kommer i problemer. Jeg er bare bange for, at det er blevet til en overforsigtighed, fordi den verden, hvor det er skabt i, var meget simplere. Altså, der var reelt set ingen som helst risiko ved at fejle i et eller andet, altså, og folk er meget mindre interesseret i dig, end du tror. De fleste mennesker tænker jo egentlig ikke så meget over, om du fejler. Det kan da godt være, at de griner af dig i 5 minutter, men så er det glemt, fordi deres hovedovervejelse er deres egen overvejelse, bare jeg ikke fejler, når jeg nu skal gøre et eller andet. Ikke? Så hvis folk i højere grad kunne lade være med at være så bekymret for, hvad andre mennesker tænker, ja, det er nemmere sagt end gjort, men der er der ingen tvivl om, at det er den her skræk for at fejle, og jeg tror, det rækker tusinder og tusinder år tilbage i tiden, hvor måske konsekvenserne af en failure var noget mere alvorligt. Altså det faktisk kunne fjerne dig fra jordens overflade, hvis du failede for tit. Og derfor har der måske været i darwinistisk udvikling en favoring af folk, der er meget forsigtige og ikke ønsker at faile. Men spørgsmålet om det, om vi så bare er kommet til et samfund nu, hvor du egentlig ikke har behov for alle de forsigtighedsmekanismer. Altså, der er ingen tvivl om, at alle kunne have gavn. Jeg mener nogenlunde, hvordan det fungerer. Jeg vil egentlig heller ikke sige, at jeg bruger det særligt systematisk. Det burde man gøre, og man burde lære på et meget tidligere tidspunkt, at det bliver en vane, fordi det er jo rigtig meget med vane at gøre. Det er også derfor, man kan ændre det ved at give sig selv over en periode noget nyt input og nogle nye ligesom indre dialog og guidelines, fordi at så snart det er en vane, så snart der noget er sket længe nok, så bliver det automatisk. Ikke? Det er jo en del af teorien bag det, og det må jeg indrømme, det er 100% overbevist om, at det forholder sig sådan. Og jeg har som sagt også set personlige eksempler på det, så det er jeg slet ikke i tvivl om. Jeg vil egentlig sige, noget af det, der sker mig allermest i hjertet, det er, når jeg ser altså folk, der bare er blevet sociale ofre eller tilfælde, fordi at de sidder simpelthen og tror ikke længere på sig selv. De får også at vide, at de er ofre, og derfor så skal de hjælpes, og derfor så er der opstået en enorm industri omkring den, som Ole Birk Olesen beskrev udmærket i Taberfabrikken. Og det er jo dybt tragisk. Der var en udsendelse på dansk tv her for noget tid siden om nogle mange-mangeårige overførselsmodtagere. Der sad en meget stor overvægtig mand i hans underbukser i hans sofa og havde helt opgivet håbet om overhovedet at have venner, om at kunne gøre noget som helst. Jeg må indrømme, der skal meget til, men jeg fik sgu faktisk en lille tåre i øjenkrogen, for jeg tænkte, det er da forfærdeligt, at man kan få et menneske hen i sådan en situation, at de fuldstændig opgiver alting. Og jeg er overbevist om, at havde du talt positivt til den fyr og givet ham et nemt job, et eller andet, der var til at håndtere, måske et skånet job af en eller anden art, så havde han fået nogle kolleger, så havde han måske begyndt at tænke lidt over, hvordan han så ud, hvad han spiste osv., og så havde han haft et uendeligt meget mere lykkeligt liv. Så jeg synes, det er hjerteskærende, når man ser folk, der på grund af en viktimisering og en indre dårlig dialog, mere og mere tabe selvtilliden og mere og mere tabe troen på, at de overhovedet har en rolle her i verden. Det er også derfor, at det at have et job er så sindssygt vigtigt. Altså, der er intet, der er vigtigere for et menneske.